rigtigt. Jeg synes, det var så flot. Det var rigtig, rigtig flot. Det var bare ikke op. Det kan være holdt sammen. Altså, Ali han kiggede op. Hvad fanden sker der? Hvad er det for en? Så skal jeg. Det var den. Så den ramte ud. Det er underligt, at han ikke har noget at sige. Har han ikke det? Men han kan se det bedre. Ja, ordentligt. Ja, jeg tog ind. Ja, sådan der. Der var faktisk point der. Ja, men der var ikke kraft nok om mig til at de gad. Ja, flot! Point, dommer! Hvad sker der nu? Har han tænkt sig at kende noget? Ja, ja. Godt set. Men hvad gjorde han så? Han tog an et minut. Skal ikke bære sig banen igen? Jeg troede, han må slet ikke give point mindre, at det er tøner, der er givet mindre. Når de har mig. Ja, hun er bange. Fortsæt! Godt. Ja. Okay. Okay. Kun hvis dommerne sidder i en vinkel, de kan se, om de får point for den. Hun skal nok få den. Hun er jo skide bange hende der. Jeg vil råbe, hun er bange. Fortsæt. Ja, flot. Så må hun sgu da tage en vest på, der passer hende derovre. Det er også vesten derovre. Er vi ikke enige om, den der vest godt kunne have været lidt længere? Altså, en lille vest. Nedenfor. Og det er Danny, der er på banen. Kan mærke os, når jeg kører helt den vej nu. Var der ikke noget? Jeg var så tæt på at stille op også. Jeg er sådan glad, det er godt. I går, jeg kunne bare komme til vejen. Det er meget godt for en tid. Så hun fik nogle mærker, hvad vi skal stille. Ja, det er det. Bare for at komme her. Ja. Hvornår? Kom du tilbage? Til hvad? Stævne nede. Hvad er det? Det er det til jul den 3. december. Okay. Ja, det er fede stævne. Total champ. Du var sej, wallah. Det er bare en flot film. Hey! Sådan, Monika! Sådan, Monika! Udmærket! Fortsæt! Det var sparket 30. Ja, det er godt, det der! Nu! Op med paraderne! Ind og luk, ind og luk! Kom nu, Borg! Jeg kommer og hæpper. Ses, ikke? Han er bare så frisk ud. Ja, men det er også ikke spændende. Hun går koldt i tredje runde. Du kan lige så godt begynde at få point nu. Ja. Kom lige ekstra. Skal vi ikke have et minus? Nej. Oh shit. Nej, det er midt i en pause. Så får hun det. Nu, mand!
Ja. Der er ikke kraft på det. Ja, men modstanderen er altså også vildt træt, vil jeg sige. Så... Sådan der. God til tælling. Nå, hun ramte den ikke i skridtet. Hvad skete der? Jo. Ramte hun ind i skridtet og blev leder. Så ikke så meget. Men var det ikke fordi, der var 2 spark? Var der ikke? Jeg tror ikke, hun filmer engang. Ja, det må det. Står de her jammer nu? Bagløn. Sådan der. Ja, sådan. Sådan der, Monik. Sådan, Monika. William ser stram ud. Den kan vores patienter og vores kvinder i et stykke i byen. Så det er helt vildt. Så er vi nødt til at gå ned, så bliver det helt koldt, så når man kører et time, så skruer op. Kom nu. Hun er vildt træt på mig. Kom så, Monika! Kan godt! Jeg skal have det bedste. Det var med raketten. Jeg tror det. Shit. Ved du, hun ikke får det godt? Jeg har lige klokker. Færst! Er det finale? Kom nu, Monik! Kom så, Monika! Yes, fortsæt! Udmærket, nu holder du, Monik. Kør den op i hovedet! Nej, hold nu kæft. Hun har lige siddet og sagt, at hun skal køre den på bedsten. Det er der, hvor jeg råbte til. Alle råber ud. Bliv derinde, bliv derinde. Ja, der råbte. Den starter sådan der. Hun plejer til gengæld Monika. 40 sekunder tilbage, Monika. Og det er jo... Ja, sådan. Ind og luk, ind og luk, ind og luk. Ind og luk, ind og luk. Den der må hun bare ikke tage. Nej, hvad laver du? Pas på, Monika! Det var godt nok ikke op her. Den anden havde... Kom nu, boy! Hun er træt, Monika! Nu, luk, luk. Hvad fik grund? Kom nu, hun er træt! Kom nu! Monika! Monika, hun er træt nu! Hun er træt! Kom nu! Ja! 3 point. Nej. Det er ikke nok at smide. Hun får den der Monika. Nej, jeg havde det der fucking dag, og det gør du også. Nej, det gør jeg ikke. Hvad er det, I har lært? Nej, 5 point. 37, Det eneste, I har lært, det er, at vi bliver snydt. Nej, nu bliver snydt. Ja, lige præcis. Der var nogle point, som jeg ikke kan tænke. Det er din kamp, Monika. Kom nu! Du skal vinde den kamp. Skynd dig. Lad være med at råbe. Man her på kameraet. Bliv derinde. Bliv derinde. Bliv derinde. Bliv derinde. Du skal blive derinde. Hvor er det klart der. Kom nu. Øj.